Når jeg vælger en sikkerhedssko, så er det vigtigt, at vi kan den på hele dagen jo. Der er god komfort i skoene, og det er rigtig vigtigt, når man kravler på et tag, op og ned af stilladser og stiger. Det kræver en god sko at have den på i en hel arbejdsdag. Den er let, og så er det som om, ligesom når du går i løbesko, at i hælen der er sådan lidt bounce balance i. Det synes jeg er rigtig dejligt. Skoene er mega fede, og jeg synes, de er rigtig gode at have på. Designmæssigt, det holder de. Og det er virkelig altså sådan bløde såler, der er i forhold til det, man har været vant til. Jeg har været vant til at skulle købe ekstra såler til andre sikkerhedssko. Men dem her, jeg føler virkelig, at det er nogen, man kan gå langt i, uden at du får trætte ben. Det, der er vigtigt for mig, når jeg vælger sikkerhedssko, det er, at sålen er god blød. Der er god åndbarhed i den. Jeg føler også, at mine tæer kan ånde nemt i den. Førstehåndsindtrykket, det er rigtig godt. De er meget lette i forhold til andre sikkerhedssko. Det lægger man mærke til. Man går mange skridt i løbet af sådan en dag, så det er egentlig, man sparer nogle kræfter på den måde. Vi går jo nogle gange op til 20.000 skridt om dagen på sådan et projekt her. Så det er mega vigtigt for mig, at komforten er i top. Og også, at man kan gå så mange skridt på en dag, og så ikke få trætte ben. Det betyder rigtig meget. Så de mærkes sindssygt bløde og rigtig gode at gå i. Design, det er moderne, og det ser godt ud. Den er meget smal, og den er ikke så klodset, som man har set andre. Lukningen på skoene, den er dejlig nem. Det er lige at klikke op, så man hurtigt kan få den af og lukke den igen. Min oplevelse er, at det virker utrolig godt. Det går hurtigt, det er nemt, det går ikke i stykker, det spiller. Jeg kan rigtig godt lide det.